Så har vi fået fat i HTC One X, HTC's nye flagskib. Stor skærm, 4,7 tommer. Lad os lige få det liv i den her. Whoopsi. Bum. 4,7 tommer, opløsning på 1280x720. Det er rigtig flot. Det er en rigtig, rigtig flot skærm. Meget skarp. De har lavet sådan et lille trick, hvor de har fjernet det lag, der normalt er under skærm, og så coveret. Så det ser faktisk ud som om, at skærmen sådan hænger og svæver over telefonen. Det ser ret cool ud. Og så er der sådan et buet design her omkring, lige omkring ved skærm og cover. Vi lige prøver at sammenligne med Nokia. Lumia. Det er sådan lidt af det samme princip over det. Nå, lad os lige få kigget lidt på indmaden. Det er Android 4.0, der sidder i. Det her, det er nogle af de nye ting, man kan, når man skal navigere rundt. Det fungerer meget fint, og så er det Sense 4.0. HTC, det ser sig rigtig meget på god lyd i deres nye telefoner, i deres high-end telefoner. Og One X kommer selvfølgelig også med Beats-teknologi, der giver en helt fuldstændig forrygende lyd til musik. Der er helikopterview, som vi kender. Så kan man der, så kan man så se de seneste apps, man har haft gang i. Det ser meget fint ud. Jeg kan også lige dreje, så kunne komme med. Whoopsie, sådan. Kamera, det er også noget, som HTC de har sat sig rigtig meget på, og det er det, de er kommet rigtig meget efter det med Sensation XL, blandt andet. Noget af det nye i den her, det er sådan at den kan tage 5 billeder i sekundet, så det går lynhurtigt for at lige fyre af her. Det går simpelthen bare ind, og så lyder det som maskingevær. Jeg måske holde inde i en 4-5 sekunder her. Skal den lige gennem alle de billeder, den har taget. Og så ligger de simpelthen hernede. Der er mange billeder, og det er ikke lang tid at holde knappen inde. Jeg kan lige prøve at bladre. Sådan. Det ser sgu meget. Det er meget cool. Kan den holde lige så høj. Eller billedkvaliteten ser rigtig god ud her på telefonen. Spørgsmålet er så, om det bliver lige så flot på en stor computerskærm, når man tager billeder så hurtigt. Det må vi se, når vi kommer hjem. Designmæssigt, så synes jeg, One X er den flotteste telefon, HTC, de nogensinde har lavet. De har knedet lidt med designet hidtil, synes jeg. Sammenligner man med en telefon som XL, som jeg synes er en forrygende telefon, så er den bare ikke lige så pæn, den her XL'eren, som One X. Virkelig flot telefon. Man kan måske synes, som det her, hvad man vil, men der skal være plads til kameraet, hvis man har den, når man skal have gode billeder. One X kommer til Danmark også inden for et par måneder, og den kommer til at koste 5.000 kroner.